Velkommen til den video. Det er spændende video. Det er video. Vi laver et football review. Live reaction. Og ja. Lindstrøm. Hvad sker der der? Din bøsse, mand. Tæver Lindstrøm, synes det. Ej, det er ja, så den fra Drup. Aflevere. Ja, fuck det, man. Det var et godt mål. Jeg sværger, hvis Uffe havde sig igen, ikke? Så til Varela. Pas på. Ikke for langsomt, drenge. Kom så. Det er ikke mindre sikkert, din homo. Kæreste er bedre end dig. Pas på! Ej! Det var tæt på. Så taber han sin sko igen. Det gjorde han også i den her sæson igen. Taber han altid sin sko? Jeg kunne godt undre mig over, hvorfor det er så typisk for folk at miste deres sko. Lindstrøm står på mål. Altså, tager hjørnesparket. Hvad er hans plan? Den nye Mukhtar. Nej, det gør det ikke. Fuck, det var godt. Et sekund lidt mere, så havde han været der. Det er stille og roligt. Videre. Er det vendt? Ja, nej, hold. Ja, brug sted. Nej, jo, det er Maxø. Det er Maxø. Det er Maxø. Skal jeg lige se, hvordan det går i North London Derby. Den er situation Maxø. Hold nu din kæft, mand! Din fucking luder, mand! Der viser han igen, Sækka. Han har været allerede nu involveret i en 4-5 af de her dueller. Han har stort set vundet dem alle sammen. Okay. Jonas Høgh var lige ved at score. Han scorede ikke. Endelig ikke. Han ramte stolpen. Fordi han er homo! Jeg tror, guys, er stregspillet. Hvad tror I første halvdel bliver? Jeg gætter på 0-0. Det gætter på 0-0, så ingen det holder. Ja, 0-0. Ja. Se, han kommer der. Fuck, det var tæt på. Ja. Fuck dig, Jonas Høgh. Han kan også bare sådan plage der, da jeg siger, at sidste år var han sagde der, FC vinder, Brøndby taber. Hold din kæft, Jonas Høgh. Hør sådan. Samme der. Også på der, hvor han lavede den der til Brøndby, så han skal æde med at passe på, hvad han gør imod Brøndbyerne. Ja. Præcis. Har det. Til blink, dribbel igennem. Jamen så. Ikke. Til Chipping, over til Chipping, ja. Stop den, Chipping. Godt. Fuck Parken! Hvor er Justin Bieber henne? Katte Parken, mand. Ja.
kloakken. Føj for helvede. Ja, jo, pas på. Så skal vi have et straks på. Kom med! Ja. Ja. Der er hånd! Det synes, der var hånd! Fucking fucking lortet, der var fucking hånd! Jeg kan nære, hvor det er lige så sygt. Er det, hvad gør jeg? Pres ham, lidt tuder. Pres ham. Så er der en tipling, skyd, aflever. Det kan han ikke. Hallo! Svin, mand. Det er svin. Det er godt, kan han ikke, Asbjørn. Og igen, en svin. Ja. Seriøst, FCK, de spiller så klart fodbold. De er sådan, de er seriøst. 5% det er dommernes. Han er stor. Dommernes næste mand. Ja. Næste mand, det er dommeren. Ja, ja. Så det er helt, de har 12 mand på sig. Ja, de har 12 mand. Og dommeren er den bedste mand. Det er Mads Christoffersen. Han har jo lægget sin pik. Ja, men han er skadet i dag. Ja, det er jo kun godt. Hold den, drenge! Ja, drenge. Okay. Se nu! Nej! For helvede, godt gået, dreng! Godt gået! Jeg siger tis. Han rammer stolpen! Ja! Det er rigtigt! Prøv at se, Radosevic, lige der! Der bliver rettet af! Boom! Og så Maxo der! Prøv at se der! Kik! Fuck, hvis der bare var en der, jeg slår! Fuck, det er en god kamp! Kæld i luder! Hvad nu, mand? Du kan kraftedeme ikke dømme frispark der med din fucking luder! Det er kraftedeme ikke bare rigtig, mand! Jeg svarer og knæpper dig din fucking blondinhår, mand. Lige direkte i hår, hul på dig, mand. Din fucking nemsesvin, mand. Jeg sagde med lort, for jeg giver dig klamydia ud. Og så kan du kraftigt gå på coronavirus i 14 dage. Din fucking nemsesvin, mand. Knæpper dig. Hej, mand. Lige nok til det skidte! Man kan ikke forstå dansk! Altså, man fuck helvede. Er der mål til FCK? Nu bliver Victor Nielsen sikkert skadet jo, fordi uren billeder ham. Prøv at se ham. Det skal I se. Det er så sødt. Ja, uren. Ja, ser ham! Jeg blev skadet. Ring til min mor! Din lille luder, mand! Din lille luder! Idioten, der har været i Brøndby for deres akademi, eller også... Fuck, jeg rædder rundt med corona, men jeg skal ind i parken. Yeah. Sektion 12. Fuck, det var irriterende der. Se der. Hvad fanden er det for noget? Jeg sværger, hvis jeg spiller Brøndby, jeg går bare... Jeg er ikke for rundt på, jeg takler alle. Så har jeg vundet, så takler alle. Stærk Radosevic, mand! Sådan, Radosevic! Vis i... Det her er ikke for sjov. Skud til Mensa! Mensa! Brøndby er for god! Er der nu? Det er lortedommer, mand! Hvem er offside på det der? Jeg vil gerne vide, der er jo ikke engang offside på nogen. Han løber der, bakken, han skyder. Igen er Brøndby op med at have mere afslutning end FCK. Ja. Men jeg ved ikke, hvorfor du afslutter, vi må få mål. Sådan! Alle sammen op!
Hjørnespark, ja. Sådan, Jung, det er hurtigt! Jeg tror, han ville gerne hjem til Tyskland efter sommer. Tror jeg også. Ja, han har gjort, hvad han kunne, han var super. Han har gjort det godt denne sæson. Ja, også sidste sæson. Var det sidste sæson, han var skrald, eller var det en god dag igen? Sidste sæson var han skrald. Ja. Den her sæson har han været god, det synes jeg. Åh, fuck Jørgensberg til FCK. Det er FCK sidste anden, det er den halvleje. Det ved jeg. Og så er det FC, der har brugt så mange penge på udlandske spillere i forhold til, hvad de siger, hvor en Brøndby har. Ja. Hvor vil vi få danske, mange danske spillere tilbage? Ja, det kunne godt jo. Ja. Vi har brug for dansk. Og så en par udlændinge, ikke så meget. Ja, ikke så mange. Men vi har nok haft det typen, der har flest svenskere. Ja, det tror jeg også. Det var deres sidste angreb. Det sidste angreb i denne halvleg, det er deres sidste angreb. Oh god, det er spændende 3,5 minutter tilbage plus tillægstid. Og det er alt for spændende nu. Du kræfter med at sparke ned tidligere end Lasse Wien, mand. Ja, så hvis du har lavet hat-trick. Hvordan kan du ikke score på det? Øj! Øj, der, hvad sker der med dig? Øj, fucking Kaufmann, han skal bare dø. Så vi ser guys, fodbold er vores liv. Hvad? Det er YouTube. Så vi ser guys, fodbold er vores liv. Slipper vi på presset? Jo, hvad sker der? Hvad laver du? Ikke læse vin. 3 minutter tilbage. Til ikke sted. Jeg ved, hvor man fucker og flipper ud i dag. Ja. Det er utroligt, man. Det bliver svært. Det er overtid. Og fuckeren er kendt for Kenny, så skal jeg skyde over. Og skyde i overtid. Ja, kom igen. Så er det egentlig uafgjort, så er det også fint nok. Ja, ja, så får vi det point der. For så er der jo, så kan IGF jo have yderligere en chance for, at de kan... Nej! Hvad? Det var ikke offside! Seriøst, det er mål der. Det kan være et mål. Det er det tælt på, vi har for et mål. Hvor ser du offside hen? Det er en fejl om. Jeg sværer ikke noget til VAR. Du kæmper offside. Du har vundet. Der er ikke engang offside der, du kæmper. Mand. Nej! Nej! Seriøst, det var et mål til os! Det var et mål til os! Vi kunne have slået stregen, selvfølgelig havde der været VAR, så kunne vi have slået stregen, der var en torspids eller hvad ved jeg. Oh, fuck det var lort, vi blev snydt for den fucking win der. Men det danske system i VAR er vildt, hensyn til VAR, så bliver det jo det der med.
Done. Det skulle være vores vind, hvis vi faktisk skulle have vundet den kamp. Og hvad synes I så? Vi spiller godt. Vi spiller fucking godt. Vi gør det på at vinde. Jo, især første halvleg, der er måske de første 10... De første 10-20 minutter. Ja, de 10-20 minutter, hvor vi ikke bare er klar, men så... De sidste 20 minutter i første halvleg inden slutfløjens pause, så der spillede den rigtig god fodbold, ja. Synes jeg. Og store chancer, blandt andet, hvor Max du havde... Og Radosevic også. Ja, rammer stolpen og... Ja. Men jeg vil så sige, fuck, det var snyd. Hvis I så kampen, ikke? Det var ikke offside. Vi skulle have haft mål. Vi skulle have vundet. Jeg vil sige, målet Slimani scorede på, der var ikke offside. Fordi man kan tydeligt se, det godt være, hans fødder var sådan en lille bitte smule frem, men der var ikke offside. Fordi man kan tydeligt se, at Nikolaj Bøjelsen går med. Ja, ja. Så han trækker jo ikke offsiden, altså det synes jeg måske lidt, det er jo ulækkert af linjedommeren. Altså det er jo, altså Jakob Kjelle kunne ikke gøre noget. Ja, ja. Seriøst. Hvis det har været andet, som Mads Christoffer Christoffen har gjort, så har han allerede vist sin pik og kommet og givet syv en pik. Altså det. Ja, ja. Seriøst, vi skulle have vundet den der kamp. Vi skulle have vundet over sidste derby. Enig. Vi skulle have vundet over sidste derby. Enig. Jeg er ligeglad, hvad FCK-fans siger. Vi skulle have vundet det derby. Godt at sige. Like og subscribe alle sammen.